Altså vi er jo vores egen krop med hele tiden i det, vi laver, ikke? Samtidig med, at vi er nogle andre end dem, vi giver os ud for at være, når vi møder publikum i hvert fald, ikke? Og det kan også være derfor, at der kan være så stor en generthed omkring det der med at fortælle om en selv. Fordi de overvejelser kan... Og den følsomhed omkring de skift imellem privatpersonen og skuespillerpersonen kan komme til at lyde meget sådan fjantet, altså eller meget sådan, skulle jeg bare se at få nogle arbejdshandsker på og så og komme i gang eller sådan et eller andet. Altså der er sådan nogle tråde, som trækker sig imellem skuespillerpersonen og privatpersonen, som ligesom sådan en svamp, der kan inficere begge veje, kan man sige, ikke? Altså, og den der konstante søgen i en balance imellem privatpersonen og skuespillerpersonen er næsten en daglig sådan justering. Altså det er sådan nogle små knapper, der skal skrues og drejes på. Og jeg tror egentlig også det der med forskellen på privatpersonen og skuespillerpersonen, fordi som privatperson, der tænker jeg nu, hvor jeg også er blevet over 50 og sådan noget, at som menneske, eller som, ja, som menneske, som far og som mand og sådan noget, så der vil jeg jo gerne være sådan runde mit liv af, ikke fordi jeg er i gang med at runde noget som helst af, men jeg vil jo gerne blive mere og mere fyldig som person. Jeg vil jo gerne være sådan en person, der vokser og er i ro med tingene, bliver visere, og en, som man kommer og spørger til råd som nogle ting, og som er i ro, og som har som kan finde ud af at holde sit urtebed, eller sådan, du ved. Altså, jeg laver de der runde ting, mens jeg på den anden front, altså som skuespilleren, der er det sidste, jeg ønsker i virkeligheden ro og fred. Der er det en konstant kamp, altså en konstant pirren og en konstant usikkerhed og en konstant man kunne også gøre, eller man kunne, måske hvis man gik den vej, så ville det være mere interessant, eller den anden del er, skal være i fuldstændig vildt oprør, som den der fucking vulkan deroppe i Island nu. Altså den skal spy, og den skal være i kamp, altså den må ikke gå i ro, altså Den må aldrig falde til ro, synes jeg. Der skal altså være et område der som skuespiller, hvor jeg skal blive ved med at være jaget op ad krattet, altså og skal ud og få blodsmag i munden. Ikke? Mens den anden, sådan, vil jeg jo gerne have blive rundet mere og mere af. Ikke? Og hænger de to ting nødvendigvis sammen? Er det nemt? Det ved jeg ikke rigtigt endnu. Altså, jeg ved sgu ikke hvor meget de hænger sammen. Altså, jeg ved ikke om hvorvidt man kan holde tingene adskilte på den måde. Det kan man jo ikke, fordi jeg siger, at det er også ligesom noget, der smitter begge veje, eller noget, der går begge veje. Altså, jo mere stresset, eller jo mere ikke stresset, fordi det er ikke en stresssituation, jeg søger. Jeg søger sådan set mere en inspireret situation. Jo mere kan jeg have brug for at gå tilbage ligesom og ligesom lufte ud mig selv. Ikke? Og sige, her har jeg i hvert fald i ro, ikke? Gå en tur ved stranden og lave alle de der sådan ting, der runder af, mens jeg ude i skuespillivet gerne vil have konflikterne og sådan noget, ikke? Og det tror jeg kan være med til at holde det i gang i hvert fald. Det vil være med til at holde mig i gang, tror jeg. Så det vil sige, at det betyder egentlig meget som skuespiller at have et godt bagland, hvor man har mulighed for at kunne trække sig lidt tilbage og slappe af og nærmest blive nulstillet. Og ikke skal høre på, nu skal du psykologisk gøre det, at du skal sørge for at føle det og føle det. Ja, det er klart. Altså, jeg kender jo mange skuespillere, som kan være sindssygt kedelige privat. Ikke? Altså, og det tror jeg måske også i virkeligheden, jeg selv er. Altså, fordi det er som om... det er der, roen skal findes på noget. Det er fuldstændig rigtigt. Altså, roen skal findes der. Den kan ikke findes det andet sted. Jeg skal ikke være i ro på arbejdet. Altså, ro, hvis jeg vil have de der... Hvis jeg vil have, at folk skal have de oplevelser af det, så skal jeg gå hele vejen, når jeg er på arbejde. Men om hvorvidt jeg... altså, jeg vil jo brænde op, hvis jeg fuckede mig selv op i begge afdelinger. Ikke? Altså, så det er klart, at privatpersonen mig må have det der... Må have roen. Til at sunde mig lidt og forhåbentlig blive den der gamle hvidskægget vise fætter, som mine oldebørn kommer og sætter sig på skødet af og får
alle de gode historier og sandheder videre. Ikke? Det er ikke sikkert, det kommer til at blive sådan, men det kan man da drømme om i hvert fald. Ikke? Jeg synes bestemt ikke altid, det er nemt at ikke at slæbe det med hjem, fordi det er jo sådan et... Det er også næsten et 24-timers job, ikke? Fordi det er et job nu. Vi snakker om det der med de der stresslæger og sådan noget, som taler meget om det der med, at folk, der sådan bliver i det, hele tiden vil blive i det, men at man kan godt have en balance, selvom man arbejder sindssygt meget, når man så arbejder 60 timer om ugen eller mere, eller hvad man nu kan komme op på, behøver man ikke nødvendigvis at være stresset. Stress tror jeg opstår i det øjeblik, hvor man ikke er i balance med det, man går og laver. Altså hvis det er, vi talte på et tidspunkt før også om det der med at komme på den rette hylde, ikke? Altså når tingene flyder for en, altså, så kan det føles meget nemt. Og så kan der være nogle perioder, hvor tingene bestemt ikke flyder, hvor det er meget arbejdsomt, og hvor rollerne ikke rigtig kommer, som man godt kunne have ønsket sig det. Og det er som om, jo bedre jeg bliver til at give slip og ligesom tro på, at det nok skal komme, jo mere kommer tingene også flydende. Altså, det kommer bedre flydende fra mig. Det kommer også til mig. Det er som om, at hvis jeg krampagtigt holder fast ved, at det her, det skal kraftedme være på en bestemt måde, så smutter det for mig, eller så bliver det firkantet, så stivner det, så dør det. Men hvis jeg våger at være mere rundet af at lade tingene strømme, og det lyder jo som sådan noget healingspis, ikke? Men det handler i virkeligheden om at have det der som... At lade ting forsvinde, at lade ting fare, at lade ting gå og følge lidt med og ikke altid at skulle være sådan en sten i en sten i en flod, ikke, som altid vil være den anden vej, ikke? Altså, og så hvor tingene kan blive så satans arbejdsomme, ikke? Og det tror jeg altså igen, det der balancen imellem at møde verden med den ro, som kan gøre, at man ligesom bedre lader det flyde og bedre lader det strømme fra en, ikke? Jo mere udstråling har man, jo mere glæde har man, jo mere glæde skaber man omkring sig også, ikke? Jeg har også på et tidspunkt talt omkring buen og pilen. Ja. Kan du bare beskrive lidt omkring det? Ja. Det er jo i virkeligheden, det er jo præcis en fortsættelse af det, vi taler om nu, fordi det er jo en at hengive sig til sådan den daglige... At kærtegne de daglige små ting, kan man sige, altså at værne om trinene på vej hen imod en afslutning, kan man sige, altså at man, det var fordi vi kom til at tale om kunsten zen og bueskydning, omkring det der med at den her bog, som handler om en tysk filosof, som tager til Japan for at lære noget om zen-buddhisme, og hvor han så kommer til at gå til sådan en bueskytmester, hvor han i lang tid kun, måske et helt år, går og laver de samme bevægelser, når han er hos ham. Noget med først at lade som om, at han har buen i hånden og stramme strengen der. Så slet ikke arbejder med buen. Så begynder buen at komme på, så kommer først pilen på. Og de taler aldrig på noget tidspunkt om, hvor pilen skal ramme, at den skal, jo, hun skal ramme i punktet, i den røde plet. Vel? De er ikke fokuseret på resultatet, men de er fokuseret på nydelsen af at udføre den daglige, det daglige flow i det, man laver, den rutinen i det, så kommer man også til at ramme plet. Og det er jo sådan, det er sådan en optimal ting, ikke? Det er meget, meget sjældent, at det er sådan, en zen-buddhistisk balance. Men jeg tror godt, at man kan bruge billedet så, til at have det som et image, eller have det som en stræben, eller en lyst til, at det er i dagligdagen, i den rutine, i den ro, du kan udføre det med, så kommer der også et bedre resultat ud af det. Så kommer resultatet helt af sig selv, kan man sige. Og det er sådan, det er noget med ikke at ville aftvinge, ikke at tage kvælertag på situationen, men i virkeligheden give det lov til at ånde og være i ro med det, du laver. Sådan kan jeg i hvert fald bruge det i mit arbejde, synes jeg. Og, hvordan det? Jamen ved ikke at springe nogle mellemled over og sige, nej, det skal derhen, altså jeg skal have det udtryk på her, fordi det fortæller så, sammenlagt med den del af bevægelsen, den del af tanken, den del af en replik, den del af, det bliver til sidst til et samlet hele.
men ved at være, hvad kan man sige, opmærksom og favne hver lille del af det, så kommer der en helhed ud af det. Altså, jeg kan ikke beslutte mig for, at det skal se sådan der ud. Der var en, der engang havde et billede af, at når man laver en rolle, som går igennem et stykke, så har man sådan nogle følelsesudsving, kan man sige, i karakteren, som man gerne vil have, at den indeholder, for at man synes, at den fortæller den her historie. Og så sætter man, mens man arbejder, sætter man sådan nogle nåle i sådan en, på sådan en tavle, og så trækker man den en spane igennem den, som lad os kalde det, den røde tråd, det så er af oplevelser, af følelser igennem det. Her vil jeg gerne have, at hans følelsesmæssige højdepunkt er omkring forholdet til moren eller kvinden. Her er han dybt deprimeret, her han at is, her kører han rigtigt, og sådan, og så videre, og så videre. Så har man de der yderpunkter, man gerne vil igennem. Og det arbejder man så på at finde nogle muligheder for at komme derhen, når man prøver. Men når man så spiller forestillingen, når det skal samles til et langt forløb, så skal man pille nålene ud, fordi man skal ikke ville rundt om det der hjørne, man skal ikke ville ned omkring det punkt, og op og ned, og så holder man alt for hårdt fast i virkeligheden, eller alt for hårdt fast i historien, og vil have, at publikum kraftedeme følger med der, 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 der. Ikke? Så bliver det sådan en staccato, tror jeg. Men i det øjeblik, hvor du godt ved, at det ligger der, så skal den røde tråd, som nok kommer rundt om de der punkter, helt af sig selv, fordi så har du lavet alt dit grundarbejde til at kunne gøre det. Og så skal du slippe det og følge strømmen, fordi det måske kommer den ikke helt ned der, men til gengæld kommer den så langt højere op et andet sted. Men det samlede resultat vil blive, at den historie bliver fortalt, og den bliver fortalt bedre, hvis du tager de der knappenåle ud og bare lader det flyde. Ikke at det så bare skal sige sådan i sådan et dumt leverpostejs mellemleje, men det skal jo, og det vil helt automatisk komme, hvis man slipper den der viljen.